Hej og velkommen til en video her på kanalen. I dag spiller jeg med Jens igen. Som synes han er god til at beatbox. Ikke Jens. Nej. Du burde det sære. Det kunne. Nej. I Diamond. Nej. Jeg kunne se din DSR. Men jeg har lige set på det. Ja, det lader jeg mærke til. Er den på 30% liv? Nej. Det tog så lang tid for dig. Lige til at gå væk. What? Okay, sejt. Du kender den map virkelig godt. Nej, nu skal jeg væk mig. What? Er det godt? Ej, jeg fik tjek fra det. Det er sjovt. Nej. Det er det, du har skrevet trickshot som last, ikke? Ja. Hitmarker. Mit skud ramte dig. Der er lag. Den skal godt være host. Shit. Det var dejligt. Lort, mit no-scope er lige så perfekt. Yay, revenge. Nej, det var forkert. Diamond, billigste. Ja. Det var over huset. I know that. What? Det der var helt præcis den perfekte hitmarker. Jeg har ingen kommentar. What the fuck? Vi spiller til 7, og last kill skulle være trickshot, ikke? Jo. Nå, skal Jeg kunne godt regne det ud. Jeg har ikke laser på noget af min klasse. Nå, jeg fik en hitmarker igen. Og så teabagget. Jeg kan bare se. Jeg synes lige nu skal jeg virkelig varme op. Hvor er næsten aldrig på listen her. Det er fordi du ikke har den. Eller på stænder har du ikke. Ja. Steiner. Jeg synes min finger klør virkelig meget. Jeg kan ikke. Det er virkelig irriterende. Jeg er nødt til at klø dem sådan halvvejs til den. Det klør. Shit. Jeg kan ikke holde imod det. Sådan der. Dejligt. Nu klør det igen. Sådan der, hver eneste gang jeg ser det, bare klø. Hitmarker! What the fuck? Du fik sådan set også hitmarker, men... Du skal snart trickshot.
Nej. Jeg vidste godt, du var der. Yes, yes. Det var dejligt. Nu begynder jeg bare lige at få lidt hævn. Nej, jeg skal lige tage at vende mig om og trolle dig, men så teabagger du nu. Det gik stærkt. Jeg synes, min skud rammer dig. Jeg kan ikke sige andet. What the fuck? Fucking hitmarker. Jeg er ikke vant til hitmarkers. Hitmarker. Hvad er det, der var skadet af mig? Jeg håber det der med at tænke over, at jeg engang var meget bedre end det her. Ja. Jamen, nu spiller vi heller ikke Black Ops 2 så meget, ikke? Nej, Watch Dogs er det nye. I det mindste er de her sniperspil det, så det er meget svære. Ligesom i GTA. Hvorfor spiller du ikke Watch Dogs multiplayer? Det gør jeg også. Det er bare meget svære. Men det er ikke sådan en multiplayer som i GTA. Det er sådan noget multiplayer, hvor du gælder om at hacke de andre. Det er meget svært at finde sådan nogle normale multiplayers, hvor det stadig gælder om at hacke. Og lige forløbig er jeg bare i gang med kampagnen. Så. Det er sådan lidt der. Hvornår uploadede du så den her? Det ved jeg ikke. The fuck? Du har et kill til, og så skal du... Trickshot! Nu skal du trickshot. Yeah. Du nåede ikke meget der. I know where you are. Hey! What the fuck? Min skud ramte dig. Det der var godt med skød. Jeg kan lave det perfekte trickshot med den her. Bare lort af den her ballistik ikke er så god til. Du skal også trickshot der. Hvilken plads skal jeg bruge? Eller. Måske skulle du gå lidt væk fra mig, fordi jeg ikke er med for den bil, så jeg kan få en klaus. Vi setuper herovre. Nej, vi gør ej. Jo, vi gør. Setup er ikke ordentligt. Shit. Jeg synes, jeg kan ikke lave mit yndlingsshot lige nu. Jeg ved ikke, om det er ordentligt våben. Jeg skal også lige dræbe mig selv. Det har jeg en granat til. Lort. Fuck, du tagger mig lige. Ja, så er det Fordi du ville dræbe mig.
EMP. Det er altid dejligt. Hitmarkeren. Ja, kunne du ikke se det? Det var lort. Og nu rammer jeg den helt sikkert, fordi jeg prøver et helt andet. Lort. Prøv at ramme den. Der er bare ikke sådan nogle højder. Lort, jeg fuckede det op. Der er en bil, der virkelig tager på at eksplodere. Der. Lort. Undskyld. Fuck dig. Min finger kommer bare lige hurtigt til at klikke. Det går nok. Jeg kommer til at se mit... Du så ikke, hvad jeg lavede hele vejen igennem det. Du så kun landingen. Skulle du gå nu? Ja. Vi ses i morgen, Jens. Hey. Hvornår uploader du den der video? I morgen. Okay. Vi ses. Vi ses i morgen. Ja. Hej.